Det er et indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Først og fremmest tillykke med debuten og en scoring på U21 landsholdet. Hvordan var det at være afsted med dem? Jamen det var fedt at få chancen for at vise sig frem foran Albert og U21-staben der. Så det var med at give den alt, hvad man havde. Det var en lille uges tid, man havde til at vise sig frem. Så nu gælder det så om at fortsætte med det, man gør her i SIF, og så man forhåbentlig kan komme med igen på et tidspunkt. Så det gælder sgu bare om at være knaldhårdt her i klubben og kan gøre sig fortjent til at blive udtaget igen. Hvordan er det lige pludselig at skulle ned og spille? Det er en anden træner, det er en anden måde at spille på, en anden måde at gribe det hele andet på? Jo, men det er lidt specielt også, fordi man skal lige have sit engelsk i orden, når man skal ned til en spansk træner, ikke? Så det har været fedt, synes jeg, at prøve det der med, at der er et andet syn på en. Og en helt anden trænerstil, han har haft, synes jeg. Men det har da været fedt at prøve. Og så også som sagt, så var det fedt at få en halvleg i kampen og få lavet et mål og få vist mig frem på den måde. Så det var vigtigt ligesom at vise, hvad jeg kan. Det her med, at du lige pludselig er aktuel til U21-landsholdet og er inde i sådan i debut-varmen igen. Hvor stor en ting er det for dig? Jo, men det er fedt. Det var noget, jeg meget var i mit lidt yngre år og har rådet lidt ud her. Hvad er det sidste års tid? Og var så lidt ind igen her, så det håber jeg, det kan blive ved, fordi det er fedt at være udtaget, for det betyder, at man gør det godt. Så det er bare med at, som sagt, klø på her i SIF. Det er her i hverdagen, man bliver bedre. Det er ikke, når man lige er afsted den uge der. Det er sgu hver dag, når man møder ind her på Søhold, så det er bare at arbejde hårdt og bevise i kampene, hvad man kan. Det er jo sådan lidt prikken over øjet for dig med, du har spillet en rigtig masse kampe i 2019, så fik du den her udtalelse. Hvordan kan du bruge det sådan fremadrettet? Jamen det giver det noget selvtillid, som jeg skal tage med ind i klubben her og tage mere ansvar i SIF. Fordi vi skal have nogle flere point i foråret, og det skal jeg da med til at hjælpe til, og gerne endnu mere end jeg gør i efteråret. Og på den måde vise mig frem vigtigt selv, så vi selv får point. Det er jo ligesom det handler om. Og så kan det andet komme bagefter. Men så må de selvfølgelig gerne kigge med og lægge mærke til, hvis man render og laver noget godt. I var tre gutter afsted her fra SIF. Var det noget, der var nogle af de andre, der lagde mærke til og kommenterede, eller hvordan er det egentlig at være afsted? Ej, men de forstår jo ikke, at vi har tre med, når vi ligger sidst. Ej, men det jeg synes, det var dejligt, at lige var nogle andre med, man kunne snakke med. Selvom jeg boede med Alves, det var pisse irriterende, men heller boede med Emil. Men det var fint, og det var dejligt, at der er nogen at snakke med, og nogen, man ligesom kender, så kan man sige, at der er lidt tryghed i det på den måde.